Okay, i den her video vil jeg lige give dig et hurtigt tip til, hvordan du kan få folk til at blive på dit webinar. Hvis det nu kommer til at tage en halv time, eller en time, eller et eller andet, så er der nogle gange, hvor at folk de tænker, skal jeg virkelig stick around? Så en lille stick strategy kunne være at simpelthen give dem en bonus. Så det du gør, det er, at i starten, efter du har introduceret dig selv og fortalt, hvad det er, dit webinar kommer til at handle om, og hvad de får med sig, og hvorfor de skulle blive her, så giver du dem lige en lille ekstra incitament til at blive på dit webinar. Du lover dem en bonus. Så lov en bonus i starten af webinaret. Fortæl dem, at de får adgang til den her bonus til sidst i webinaret. Så de bliver altså nødt til at blive på webinaret for at få adgang til den. Så til sidst forklarer du så, hvordan de kan få fat i den her bonus, du nu giver dem. Og et lille tip, det vil være at sørge for, at den kommer hen på købsiden, den her bonus. Eller der er et link på den side. Det vil være rigtig fornuftigt, så alle skal hen på købssiden. Så det er ret væsentligt, at du lige tager det tip med dig, fordi at ellers så begynder de at hente den her bonus alle mulige andre steder, og så begynder de at kigge på det og lege med det, og det duer ikke, fordi vi skal have dem til at booke en session, eller til at købe dit produkt, eller whatever du nu vil have dem til sidst i det her webinar. Så sørg for, at alle skal hen på den samme side, og i bunden af siden, der vil så være et link til din bonus, som de så kan hente kvitterfrit, få den. Og sørg for, at den åbner i et nyt vindue. Når de klikker på linket, så skulle den gerne åbne i et nyt vindue, sådan så at selvom de åbner den her bonus, jamen så er det stadig siden åben, hvor de kan købe eller tilmelde sig en intro-session, eller hvad det nu måtte være. Tips til, hvad du så skal give, fordi det er også lidt væsentligt i forhold til, hvad du skal give i bonus. For lad være med at give et eller andet, der sådan ligger for tæt op af det, du tilbyder i webinaret. For eksempel, så har jeg selv været inde her og sige, at jeg har et webinar omkring, hvordan du kan sælge mere online. Og så har jeg en bonus omkring, hvordan man laver en app. Det er ikke det samme overhovedet. Men der er ret mange, der gerne vil vide, hvordan man kan lave en app. Og det vil de gerne blive på webinaret for, og finde ud af, hvordan de kan få adgang til et kursus omkring, hvordan de så laver en app. Det der så sker i mit webinar omkring, hvordan man får flere klienter, det er, at jeg snakker om Facebook, og hvordan de kan optimere deres Facebook. Så jeg snakker om alt muligt andet på webinaret omkring klienter for klienter, men hvordan man bruger Facebook og et Facebook optimeringsværktøj, det er der også rimelig mange, der er interesseret i, så det får de altså en bonus omkring. Det komplementerer det, vi snakker om, men det har ikke noget direkte med det at gøre. Et andet eksempel er, at jeg har et webinar omkring Facebook-annoncering. Der giver jeg til sidst adgang til et dokument, hvor de kan finde en masse forskellige social media management værktøjer, som kan spare dem for 6-8 timer om ugen på at administrere deres social media accounts. De har jo formentlig en interesse i sociale medier, de har formentlig en Facebook-side eller profil, og de er måske på Twitter og Pinterest osv. Jeg snakker om Facebook-annoncering, det er måske det, jeg sælger på det webinar, og så kan jeg altså gå ind og hjælpe dem ved at give noget, der ligesom komplementerer det. Det ligger perifert i forhold til det, jeg underviser i her, i det her tilfælde Facebook-annoncering. Ikke noget, hvor de kan få det, og så tager de den med sig, og så har de, hvad de skal bruge. Så jeg vil ikke give en guide omkring, hvordan man laver et eller andet Facebook-annoncering, eller eksempler på gode Facebook-annoncer, eller sådan noget. Fordi så tager de bare den, og så vil de sige, nå super, tak for det. Så går jeg lige hjem og prøver selv. Der er ingen grund til at købe, hvad end det er. Hvis du for eksempel sælger vægttab, så kan du lave en bonus omkring, sådan afkoder du varedeklarationerne. Hvad er det, man skal kigge efter? Hvis det er stress, så kan det være en selvevalueringstest, altså hvor presset er du? Er du stresset-agtig? Men det skal være en eller anden test, hvor de ligesom selv kan se, okay, den er ikke helt god, og så er det så, at de vender tilbage forhåbentlig og køber. Hvis de render rundt med ondt i skulderen, eller muskelsmerter, eller et eller andet, så kunne det være en guide til muskelskånende workouts. Hvis det har noget med ernæring, kost, motion at gøre, så kunne det også være noget med BMI, en BMI-guide omkring, hvordan de kan regne deres eget BMI ud, og hvad det betyder, hvad betydningen er for dem, og hvad der sker, hvis man ligger på de forskellige niveauer i BMI og så videre. Fordi så vil de også indse, okay, jeg har en udfordring, og så vil de selvfølgelig måske nok vende tilbage til dig. Så tips til bonusser. Sørg for, at man henter det på hjemmesiden, hvor alle andre også skal hen for at booke eller bestille, og så sørg for, at det ikke er noget, som ligger for tæt op af det, du sælger på dit webinar. Og så skulle det nok gå rigtig fint. Så skulle de gerne stick around og blive på dit webinar til den bitre ende. Forhåbentlig. Hvis du følger strukturen, og du laver noget lækkert indhold, så skulle de gerne blive der, uanset. Men en lille ekstra bonus, et lille incitament til at blive på webinaret, det vil være altid, fordi så får du maksimalt udbytte af det. Så kommer alle til at se dit tilbud til sidst, fordi det giver du, inden du giver bonusen her.
Og de ved fra starten af, hvordan de får den. Så det er vigtigt, at du siger til dem, hvad bonusen er, hvad værdien af det er, og hvordan de får adgang til det. Og at du vil sige det til dem til sidst i webinaret, hvordan de får adgang til den her kvitterfrit. Prøv det. Det virker helt fantastisk. Det var det for den her video. Hej.